Fortællingen om den fattige prins Balsam med de sure løg. Der var engang en fattig prins, som levede i et land langt borte. Han var så fattig, at han var nødt til at sælge sine løg fra de omkringliggende marker. En forbandelse havde lagt sig over markerne. Det var den onde og grusomme gamle heks Rabumba Tung, der havde kastet sin forbandelse over prinsens rige, da han havde nægtet at lade sig vie med hendes enøjede datter Polyphila. De hårdt prøvede folk i prinsens rige havde levet i stor armod i næsten 7 lange år. De græd fra morgen til aften, da løgene var meget stærke. En dag, da prinsen skulle høste, skete det frygtelige. Forbandelsen havde nået til klimaks. Løgene var sure. Han indkaldte straks byens mænd til møde på byens gadekær. Bænken ved gadekæret blev fyldt med alle mændenes sure løg. De besluttede at trodse den onde Rabumba. Alle løgene blev samlet i en frugtpresser, og den sure saft blev til et effektivt våben. Nu skulle heksen smage sin egen medicin. Heksen blev gasset ud af sin hule, og den enøjede Polyphila blev forvandlet til en smuk og mild prinsesse. Markerne var igen i fuld flor. Prinsen og den yndige prinsesse forelskede sig straks i hinanden, og de fejrede bryllup i 3 dage og 3 nætter. Løg var ikke på festmenuen.